Godmorgen. Nu er jeg endelig stået op. Lad os lige tage min stige vej ned. Har vi mere mad, hvis der lige er lavet noget mad? Hvor er al vores mad? Vi har vist ikke mere mad nu. Så skal vi ud og have lidt mere. Vi skal have det her kraftlager. Så vil du lige til alle vores kyllinger og siger. Nej! Hej. Hvis det bare lige have lidt mad. Tak. Ja. Sådan der, nu har vi lidt mad. Sådan der. Sådan der, nu er det vist ved at være færdig med at være startet. Nu skal vi endelig få spist lidt dejligt kylling. Vi skal også lige dele den til vores 2 tjener. Til mine 2 tjener. Det her, det er Torben og Torben 2. Sådan der, hej. Her er jeres mad, Torben og Torben 2. Nå. Og vi har ikke mere tul. Nå. Det var ikke så godt. Så må vi lige tælle vores ting med ned. Amin. Efter lidt mere tul. Ja. Tom. Hvor er vores tape? Derinde. Tom vidste lige lidt ned. Lad lige være. Ja, lad lige være, når jeg siger lad være. Lad være. Lad være. Hernede laver mine ting. Det var ikke sådan, hvis det lige er Leon. Ja, tak. Det var dejligt. Nu er vi endelig inde i den. Ja. Lad os lige sætte og titte os lidt ud på vores kyllinger. Ja. Tom. Jeg synes altså godt lige, at vi lige kan få lidt flere kyllinger. Lad os lige tage alle vores ekstra dejlige ting. Tom her, hvis I vil have lidt. Ja. Ja, det tager godt lige. Ja, her. Nu har vi mange. Tak. Sådan der. Det gjorde du bare med. Nej, slap af. Du må gerne leve. Sådan. Men hvor var det nu, vi skulle hen? Ja. Nu skulle vi jo hente de der blomster, ligesom jeg altid gør hver morgen. Fordi på en eller anden mærkelig måde bliver de altid væk i den. Der er en eller anden, der stjæler alle mine blomster, har stjålet alle mit TNT. Jeg ved ikke, hvem der har stjålet alle mit TNT. Vil I ikke hjælpe mig med at finde ud af, hvem der har stjålet alle mit TNT? Jeg har virkelig brug for, at jeg skulle lave en prank på nogen. Men nu har jeg ikke mere, så nu tager jeg ikke lave den. Derovre er den by, han tommer fra mine tjener. Skal vi ikke lige stå over og låne lidt af deres ting hurtigt? Det bliver de vel ikke så sure over, nej. Nej, det er også derfor. Nej, overhovedet slet ikke, nej. Hvor var det nu, jeg skulle låne alle tingene? Hvor er det nu, jeg har lånt ting fra? Nå jo, det var herren, hvis du lige låne nogle af jeres ting. Tak for den. Ja, hvis det lige låne jeres ting hurtigt, ja. Ja, hvor er jeres ting nu? Jeg kan ikke finde deres ting. Lad os lige låne lidt højt. Det tror jeg ikke, det bliver så sure over. Nej. Den der vej, den er lidt irriterende, den altid står der. Hvad så, ven?
Jeg krydser på venner. Nej, jeg dør. Hjælp. Jeg er bange. Ja, det var bare for sjov. Undskyld. Nej. Han forstod nok ikke, det var bare for sjov. Sådan er nu han ikke mere. Så nu tager vi hjem og putter alle vores ting. Hvad er der 2? Og ham er han ikke sur. Hej, bror. Nej. Var det... nej. Nå, jeg kunne lidt han også ville være sur på mig. Hvorfor er de alle sammen sur på mig? Men nu er vi i det mindste snart hjemme, ja. Efter alle de der mærkelige ting med dem, der er vagter som en nantulimer. Og alle folk siger, at jeg er bims, men det forstår jeg ikke, for det er jeg ikke. Hvorhen var det nu egentlig, vores hus var? Sådan der, nu er vi næsten hjemme. Har vi halvet det? Nej! Zombie! Du må ikke få dem. Ja, nu har jeg lægtermælk til alle jer. Her, prøv lige at se, hvor lægtermælk I får i dag. Ja, det var så lidt. Nu tager vi lige op og putter alle de her ting i min kiste. Her. Charlie, var det de stod i? Ja. Nå jo, så skal vi også lige. Så var det noget. Og det sidste, jeg dog var, det er at løbe ligesom rulle rundt bare. Det var en dejlig tur ind i skoven. Og det var en dejlig tur herover. Og så ser det her pæne vandfald. Og bare står her og nyder det. Ja, det er rigtig pænt, ja. Og så går jeg i seng. Og så er min dag faktisk færdig. Ja, så går jeg bare lige i seng, og så er min dag faktisk færdig, ja. Nå, er det ikke nat endnu? Jo. Bøvers. Det må snart være nat, hva? Men i dag nat nu. Jeg er også lidt sulten, ja.